Velkommen til. I dag, der har jeg Digte med. Og Digte, hun har fået en eller anden skør idé om, at vi skal lege med engangskarklud i dag. Så vi har lavet en workout, hvor vi skal slide den her. Workouten der består af 7 minutters opvarmning, 12 minutters af selve workouten, og så har vi 1 minuts hurtig udstrækning. Og vi skal bruge 4 af de her engangskarklude, og de må ikke være våde. De skal kunne glide på dit gulv. Så har du et gulv, du kan glide på, så prøv lige at begive dig andet sted hen. Måske badeværelse, kan du stå. Lad os komme i gang. Yes, vi starter med 2 af dem. Og så skal vi vige i gang. Vi slider fødderne, et lille hop vi laver. Ja, det er faktisk godt tempo det her. God udfordring. Ja, vi kører. Så med god afstand mellem benene. Lidt mere. Ja, kør. Ja, vi står stille. Kommer vi ud. Ind. Ud. Ind. Godt ud. Ud. Ind. Kom ned i knæet. Bukker lidt ned. Ud. Så skal du nok kunne mærke det. Lidt endnu. 5 sekunder. Ud. Ud. Og vi skal til den første igen. Ud. Det er faktisk lidt sjovt, er det ikke? 6 sekunder mere. Kur. Vi kører. Det er kun afvarmning. Og ro på. Ud til højre. Ud. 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 I næste øvelse skal vi bruge en madras. Vi skal ned og ligge på knæene. Vi finder en madras. Vi tager de her klude, kører ud, 2, tilbage igen. Igen, ud, 2, tilbage. Du skal ikke køre længere uden du kan holde til, tilbage. Tilbage. Så får vi poleret gulvet samtidig. Tilbage. Ud. Nu skal vi ud og til siden. Så skal ud og stå her. Kører vi til højre. Eller hvad? Siden du passer. 2. 1. 2. Vi bukker i den arm. Vi står stille med. Ud. Og vi kommer lige tilbage. Så kører vi roll-out igen. Superman. 2. 1. 2. 1. 2. Ud på 3. Op 1. 2. 3. 1. 2. 3. Husk at få bagdelen med ned. 2. 3. 1. Ud på 4. Ind på 4. 2. 3. 4. 1. 2. 3. Sidste. 1, 2, 3, 4, 1, 2. Og nu kommer vi ud igen. Skal ud til højre. Ingen tid. Tilbage. Højre og venstre. Forskellige herfra hjemme hos jer. 1. Ud. Ind. Ud. Fortsæt. Ud. Ind. Ud. Ind. Og den sidste. Yes. Vi kommer ind. Skal vi køre ud med en arm. Tilbage. 2, 3. Modsat arm. 1, 2, 3. Ned med numsen. 1, 2, 3. Ud på 3
op på 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, okay, så skal vi ud her. Cirkel, modsat, cirkel, modsat, cirkel, modsat, cirkel, kom nu, modsat, cirkel, vi gør rent, på toppen, gulvet helt af, ordentligt af, ind, og vi kører ud, ja, tilbage, så kører vi ud på den ene arm, ud, 3, og 1, 2, 3, og 1, kom så Digne, 3, det var din idé, 1, 2, 3, du fortryder ikke vel? 1, 2, 3, og 1, og høj også, 1, 2, 3, så er der undskyld for os, hvis vi laver noget galt, det er en hård workout, 1, 2, 3, kør igen, 1, 2, 3, og så bliver vi ude, cirka, god rundt cirkel, husk at bukke den arm, den modsatte arm. Ude, 2, 3, op, 1, 2. Godt. Vi skal have mountain climbers. Det betyder, at vi skal have sidste øvelse i opvarmningen. Det er mountain climbers. Så skal næsten op. Og så kører vi. Op, op, op og ro på. Knæ til mave, knæ til mave, knæ til mave. Så stille. Knæ. Så stille. Stille. Igen. Sidste. Og så slå. Lige ned på knæene. Og rejse os. Ryst armene. Kom ned igen. Sidste gang. 3, 2, 1. Nu. Op. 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 Ro på. Op. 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 Ro på. Op. Op. Sidste. Ro på. Op. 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 Ro på. Godt. Så skal vi lige have vores madras. Jeg viser. Stig, hun lige passer på. Skal jeg lige med pads. Står vi på knæene. Og. Først her. Kør ud. Og tilbage. Du finder et tempo, der passer til dig. På bagdelen med ned, når du kører ud. Og tilbage igen. Ud. Og tilbage. Og vi holder pause. Det er vores zoom-øvelse. 3 sekunder mere. Og værsgo. Ja. Du skal ikke komme længere uden du kan holde til. Det er vigtigt. Og så er det bare små og dybt, så det er det du gør. 10 sekunder mere. Rigtig godt, Digne. Og sidste. Ej, pause. Vi holder pause. Kan du vise den på siden her? Jeg ser det. Ja, det er godt. Mere. Og vi kører igen. Kommer ud. Rigtig godt. Tilbage. Prøv at se, hun får bagdelen med ned. Rigtig godt. Og igen. Så arbejder vi endnu mere vores form. 8 sekunder mere. 5. Og den sidste. Pause. Det er noget ved næste stik. Du bliver bare stået der på siden. Ganske fint. Så folk kan se, hvor sindssygt dygtig du er. 2 sekunder mere. Vi kører sidste 20 sekunder. Husk at komme længere ud, end du kan holde til. Kom nu, 10 sekunder mere. Stærkt. 5. Sidste tur. Og tak. Så skal vi have push-up, og jeg viser. Ud. Ned. Op. Samle.
planke, eller vi står ude i push-up med hænder under skulderen, løb ud til siden, ned, op og samler. Værsgo. Ud med armene, ned, push-up, op igen og samler. Ud, ned. Prøv at komme godt ud, god bredde på, yes, og ned. 8 sekunder mere, samler. Rigtig godt, sidste tur ned. Og pause. Ro på. Så mangler vi kun 2 gange 20 sekunder mere. Ja, er du klar igen? 2, 1, værsgo. Pause. Bagdelen kommer med ned. Op igen. Hvis det er for hårdt på knæerne, så ligger ned på hoften. Hvis det er for let på knæerne, vil op på tæerne. 2 sekunder, sidste tur. Pause. Så mangler vi kun 20 sekunder mere. Er du klar? Det er godt. 2, 1, værsgo. Det er stærkt, gik det. 10 sekunder. 4 sekunder. Og pause. Jeg tager pressen. Så skal vi have en stationary burpee. Og jeg viser. Kom her. Ned. Tilbage. Frem. Op. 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 Sidste. Og pause. Vi tager hænderne mellem benene, så tager der afstand. Vi kører, værsgo. Rigtig godt. Find et tempo, der passer til dig. 4 sekunder. Og pause. God form. Vi mangler kun 2 gange 20 sekunder mere. Og Dikte, hun gør det mega godt. Sådan der. 2, 1, vi kører. Sekunder mere. Godt tempo. Ja, sidste. Tilbage. Og pause. Og hvis man skulle have lyst til at se en sjov rengøring, så kan man tage hjem til Dikte, fordi så står rent derhjemme. 2 sekunder mere. Og vi kører. Det er de sidste sekunder, der er i gang nu. Fortsæt. Og ro på. Jeg viser næste øvelse. Der skal vi bruge 4. Au. Vi står nede i en planke. Og så skal vi køre modsat. Det vil sige, at vi kører ud og hænder sammen. Ud. Ud og hænder sammen. Ud. Det handler ikke om hastighed. Det handler om kontrol og balance. Og pause. Vi kører diagonalt, stille og roligt, kontrol og balance. Det må ikke gå for stærkt. Det er for let at falde af kludene. Det går for stærkt. 8 sekunder mere. Spænd godt op i midtersektionen vores core. Tryk navlen op til rygsøjlen. Og vi holder lige 10 sekunder pause. Ja, det gør vi i hvert fald. Vi mangler kun 2 gange 20 sekunder mere af den her øvelse her. 2, 1, værsgo. Gør modsat. Kontrol og balance. Ja, du spænder rigtig godt op. 6 sekunder. Og pause. Mangler kun 20 sekunder. Ja, det er godt arbejde.
ser godt ud. 2, 1, og vi kører. Sekunder. Det er det sidste af øvelsen. Rigtig godt det der. Frem nu det sidste. Og pause. Skal vi have med resten igen? Så skal vi have noget for baglår. En fantastisk øvelse. Ligger os på skulderbladene. Sætter hælen her i. Kør ud og pause. 2 sekunder. Hælder i, og vi kører. Stille og roligt ud og hurtigt ind igen. Og vi holder kroppen op, skulderbladene, stopper hoften er hævet. Sidste tur ud. Og roligt. Pause. Ja. Er det okay? Det lyder ikke til at være overgang. 4 sekunder mere. 2, 1, og vi kører. Op med lidt hofte. Yes. Fortsæt. 10 sekunder mere. Langsom ud. Hurtigt ind. 3 sekunder. Rolig ind. Pause. Så mangler vi kun 20 sekunder mere af den her øvelse. Og så er der en øvelse tilbage. Og værsgo. Ja. Og hvor jeg har fået det til side der. Yes. Det er rigtig godt. Langsomt ud og hurtigt ind. Okay. Og sidste. Tak. Pause. Så skal vi have lunges. Sliding lunges. Vi skal kun bruge en af dem her. Kør tilbage, ned, op og samler. Tilbage, ned, op og samler. Kom nu! Sidste øvelse for i dag. Sidste styks. Ned og pause. Så bruger vi modsatte ben. Og værsgo. Rigtig godt. Hold overkroppen lidt tilbage, så den er lige ret, så vi læner os fremover. 10 sekunder. Fald tilbage med knæet, så det ikke ryger ud over tæerne. Sidste tur. Pause. Skifter ben. Vi mangler kun 2 gange 20 sekunder. Det er det sidste. Du kan godt. Og værsgo. Falder tilbage på knæet, så det ikke falder så meget ud over foden. Kontrol og balance. Det handler ikke om, hvor hurtigt du gør det. Det handler om, at du udfører øvelsen korrekt. 6 sekunder mere. Det ser rigtig godt ud. Du er rigtig ret. Og pause. Vil jeg lige sige til. Så skifter vi ben igen. Og værsgo. Yes. Det er godt til den overkrop. Det er flot. Se hvor ret overkroppen er. Og hvor meget hun falder tilbage på knæet. Knæet ryger ikke over ud over fodret. Og den sidste. Tak. Godt, vi skal udstrække. Så vi starter lige med at komme ud med armen her og vende håndfladen opad på loftet eller himlen, eller efter hvor du står henne. Himlen er der vel op et eller andet sted. Bare så godt ind her og mærker strækket på ydersiden af skulderen. Åh, hvordan kunne du finde på sådan en måde godt, Kim? Det ved jeg ikke også. Skift over til modsat arm.
Men som jeg sagde under workouten, så hvis man vil se en rigtig sjov rengøring, så tager vi hjem til Ditte, for det er sådan, hun gør rent derhjemme. Nogle spørgsmål? Vi kommer lige frem her. Fra bagsiden af hasemusklen. Fortsætter. Kommer op igen. Stiller os på det ene ben, let bukket, tager fat i anklen. Skyder hoften fremad, hagen op. Skifter til modsat ben. Det er lige vores forside af lårbasserne, vi får strukket ud her. Ja, tak for en positiv træning. Like og del videoen, så Google og Facebook kan se, der er interesse for det, vi laver. Og på den måde, så er der flere, der ser det, og så kan vi lave endnu flere videoer til dig. Vi ses til endnu en positiv workout.